Jeg blev ringet op og spurgte, om jeg ville komme ind til audition, og så kom jeg ind og mødte instruktøren og lavede de her 2 scener. Og så blev jeg ringet op senere og sagde, at jeg skulle komme ind og møde drengene. Så kom jeg derind, og så lavede vi scener sammen, og så kendte jeg faktisk, på en måde Jonathan kendte jeg det lidt. Men Helmer, vi havde set hinanden for lang tid siden, og det var lang tid siden, og vi var rigtig glade for, at det var hinanden, fordi vi var virkelig gode venner, og nu er vi så bedste venner, mig og Helmer. Han arbejder på et hospital. Det er jo meget sådan, wow, hvor sejt. Nej, det er 24. Okay, så dem skal du bare se derhjemme? Ja. Okay, hvordan skal du så også se dem? Skal du se med din familie, eller? Nej, men jeg tog en masse billeder efterfølgende, så var der rigtig mange, der gerne ville have billeder med mig. Så det var første gang? Ja. Okay. Jeg tror enten så er det en mannequin eller en Burberry, noget af det. Jeg fik i fødselsdagsgave, det var den 17. december, der fik jeg en daytaske til den her. Okay. Når vi er hjemme hos min farmor og farfar, så læser de op af sådan en bibel. Og så sidder vi foran juletræet, og når vi er hjemme hos mig, så danser vi rundt om juletræet og synger sammen. Okay, så I holder nogle gange juleaften hjemme hos jer, og så hos din farmor og farfar? Ja, og min mormor, hun har et lidt for lille hus til os alle sammen, så det... Julevalghal? Den er også god. Ja. Min familie. Ja, okay. Vaniljekranse. All I Want for Christmas eller Last Christmas. Ja, okay, de er også gode. Altså i mere, eller? Det håber jeg. Det vil jeg i hvert fald gerne.